Slut fra Lemvig, og nu stiller vi om til landstævnet i Slagelse. Faldskærmsudspringere indleder festaftenen på Slagelse Stadion. Det er ingen ringere end de danske europamestre i formationsflyvning. De forlod deres fly i 3 km højde og havde efter knap 11 sekunders fald en hastighed på næsten 200 km i timen. Hvem har jeg fornøjelsen at tale med? Formanden fra Slagelse Faldskærmsklub, Lars Aar. Du er jo en af de få, der har haft chancen for at se, hvordan 20.000 tilskuere omkranser landstævnet. Hvordan var den oplevelse? Det er imponerende, det er simpelthen imponerende. Hvornår kunne du først se stævnet? Da vi gik ind i 600 meters højde og smed vores streamer. Det var imponerende. Der er jo folk alle steder til det. Men nu mens vi stod og beundrede jer, så bemærkede jeg, at der var altså en mand, der landede over ved cafeteriet, og så var der 2, der landede over ved hospitalet. Det er selvfølgelig praktisk, hvis de kom galt afsted. Hvordan kan det ske? Vi var i temmelig mange mænd deroppe, men det kan ske sådan noget. Ja, det kan men altså europamester er I, men altså en lille kikser her bagved. Det er europamester i formationsspring af landsholdet er. Derfra har de selvfølgelig også erfaring med præcisionen, men det kan altså ske. Men det er folk, som har så meget tjek på, så de kan lande inden for et område derovre, hvor de ikke kommer til skade med noget. Altså normalt, når man springer faldskærm, så kommer man lige ned. Hvor kommer du fra? Nå, men det er fordi, der er parkering derude, så jeg lander på parkeringspladsen. Haha, ja. Det må jeg nok se. Er der